Mange børn og unge synes, det er svært at finde deres plads i fællesskaber. Hvis ikke de bliver inviteret med i fællesskaberne, så kan de føle sig usikre og ensomme. Det er noget, man godt kan gøre noget ved. Jeg hedder Imran, og jeg kommer fra Børns Vilkår. Jeg kommer tit ud på skolerne, hvor jeg kommer ud i klasserne og taler om fællesskaber, hvordan man kan gøre dem gode og trygge. I dag der har jeg et brev fra en ung, der har skrevet til børnetelefonen, og det vil jeg læse op for jer. Hej børnetelefonen. Alle mine venner og veninder glider fra mig og får nye venner. Det knuser mig at se dem have det sjovt, når jeg kigger på Snapchat. Jeg føler ikke, at jeg har nogen tilbage, og her i ferien har det været utrolig hårdt, fordi alle har været sammen med venner og haft det sjovt, mens jeg har været alene. Efter ferien, så skal vi starte igen. Jeg glæder mig virkelig ikke. For jeg føler mig dum, anderledes og ikke til stede. Jeg kan ikke finde ud af matematik overhovedet. Noget, som vi skulle have lært helt tilbage i 3. klasse, kan jeg stadig ikke finde ud af. Ej, hvor lyder det hårdt for den unge at føle sig udenfor, både i skolen og efter skole. Alle har brug for venner og det at være del af et fællesskab. Nu kan I i klassen tale om, hvad man kan gøre for, at den unge kommer til at føle sig tryg igen i fællesskabet.